Altså Nuuk ligger i den der retning der, ikke? Og så vil Ilulissat måske ligge lidt længere i den retning der. Og Tasiilaq vil ligge over på den anden side der. Så vi er virkelig midt i det hele og ret langt fra alting. Jamen, vi har bygget et base herinde midt på indlandsisen, fordi vi gerne vil bore en iskerne op på toppen af indlandsisen, og så 2.600 meter helt ned til bunden af indlandsisen. Vi vil gerne se, hvordan klimaet har varieret tilbage i tiden ved at se på de forskellige overlag, snelag for hvert år. Men vi vil også rigtig gerne vide, hvordan isen egentlig bevæger sig hen over bunden. Alt det is, der kommer ud fra Grønland, det er jo havvindsstigning, som påvirker alle. Så Grønland sidder jo faktisk midt i det hele og trykker på knappen. Det er jo Grønland, der bestemmer, hvad der sker i hele verden. Jamen, vi får rigtig mange internationale gæster. For det første er lejren jo, og hele projektet har jo deltagelse fra 14 forskellige nationer. Men det er jo også et sted, hvor man kan se folk ind og vise dem, hvor vigtigt det er. Så vi får jo tit, altså vi har haft kongen, vi har haft dronningen på besøg, og vi har haft kronprins Frederik på besøg, og vi har haft de andre kronprinser på besøg, og vi har mange forskningsminister på besøg, og også mange af de grønlandske minister på besøg. Så det er sådan et forumsted, et sted, hvor man kan mødes og fortælle om klima. Jamen i går der nåede vi faktisk at ende på selve boringen, fordi vi bruger den her iskern i en af de store isstrømme, som der er. Isstrømmen hele vejen rundt om Grønland, det er is, der flyder hurtigere end den omkringliggende is. Og så kælver det ud i fjordene af isbjerg. Og det er faktisk en meget vigtig del af det istab, der kommer fra Grønland, alt det is, der kommer ud gennem isfjordene. Så i går der brugte vi helt ned til bunden, og vi kom gennem al isen og stak vores spor ned i mudderet. Og vi kunne se, at hele isstrømmen flyder på et lag af mudder nede i bunden. Og det er noget, man ikke har vist før. Så for os er det virkelig spændende.